Det er sgu da en god fisk. Jo jo, den er pæn. Men nu er jeg jo lige ved at filme min egen fisk. Skal vi have det der lille? Ja, der er fisk her. John, der er fisk her hos mig. Den ene røg af. Ja. Det er galt, mand. Den er kæmpe, mand. Hvad går det, Peter? Er en lille? Thank you.
er flot. Ja. Den skal hjem og spises, ikke? Den skal vi have spist. Det smager godt. Den kommer der. Det er nok sådan 3 kilos. Er den det? Nej, er det ikke noget andet? Er der lys nede under? Er det ikke bare en torsk? Det er bare en torsk. Bøv, bøv. Bøv, bøv. Ja, det ved jeg ikke, om vi skal have den. Skal vi have den med hjem? Eller skal den ud igen? Skal den ikke bare ud igen? Skal den ikke bare ud igen? Men det er ikke bare sådan 2 kilos. Nå, ja. Ja, jeg har også fanget en lille der. Og din så har jeg også med en. Hva? Så det er med på orangen. Det er 5 point. Sådan der. Ved du hvad, jeg tror, du tager pigen. Jeg skal lige give lidt lin. Og så... Det har noget at gøre med teknikken, vi bruger. Det tror du ikke? Hvad vejer sådan en der? Er du klar med gaffen, Peter? Der kommer bobler op. Jeg tror, det er en torsk, du har, men det er bare et gæt. Det tror du ikke? Der kommer noget ned. Ja, det er en pæn stor torsk. Gaffen, Peter. Nej, så gik jeg med en stol. Ej, hvorfor var det ikke fundet?
Ja. Det er bare, det er sej. Sej mere tag. Tre kilos, tre fire kilos torsk.
Skal jeg gemme den her torsk til dig? Godt, så gør jeg det. Den bløder også temmelig voldsomt. En torskestime. Her kommer en stor en der. Her kommer en god fisk der. En torsk.